Okay. Jeg har trykket de 3 tekster, eller de 3 værker. Løsmor af Rudolf Broby Johansen, og Dynamoen af Emil Bønlykke, og et billede af, som hedder En families genvordighed af Wilhelm Freja. Og relevant for de her 3 værker er perioden og fokusområdet Mellemkrigstiden. Og Mellemkrigstiden var de mange ismers tid. Det var det, hvor folk lidt prøvede på at besvare nogle spørgsmål, de havde oven på en krigstid, som var Første Verdenskrig. Og grunden til, at det hedder Mellemkrigstiden, det er fordi, at det var perioden, som lå mellem Første Verdenskrig og 2. verdenskrig. Man prøvede lidt at vinke farvel til nogle svar, man havde brugt på ligesom man havde blandt andet brugt Gud til at svare på ens spørgsmål omkring vores tilstedeværelse. Men det her er en tid, hvor man som opgiver alt håb, og alting er lidt kaos, så der er ikke nogen, der ved noget som helst egentlig, om man er rigtig identitetssøgende, og man stiller spørgsmålstegn med rigtig, rigtig mange ting om hele vores tilstedeværelse her på jorden, fordi at man har lidt den der følelse af, at det ikke rigtig, der ikke rigtig er noget værd ved at være her. Og det var lidt som at leve i et ingenting. De folkelige reaktioner, som man oplevede i mellemkrigstiden, kunne lidt deles op i 2. Vi har opgivelsen, folk som fuldstændig opgiver det her håb og slet ikke synes, at det giver nogen mening at leve, og så på den anden side, så har vi så ændringen, som er det der, okay, nu skal vi til at komme os over, at vi har været om på den her krigstid. Så i opgivelsen, der afviser man ligesom, at der er nogle fortider, der er nogle fremtider, nu er der kun det her, og det her er det ingenting, og det er faktisk bare et stort sort hul, vi er i, og der er ikke nogen vej ud, og der er ikke noget, der kan komme til at ændre noget som helst. Og man sætter ligesom fokus på det her øjeblikket, som er det her sorte hul, og det er lidt som sådan et lille barn, der sidder med armene over kors og overhovedet ikke vil noget som helst, og der er ikke nogen løsning på det her, der er heller ikke rigtig nogen forklaring på det. Og det er der, hvor vi ser dadaismen og surrealismen og ekspressionismen rigtig meget. Og men så havde vi jo så ændringen, som er det der med, at folk prøver at bekæmpe nogle forestillinger, nogle fordomme og nogle traditioner, fordi det her er en ny tid, og vi skal prøve at komme os lidt oven på den her krigstid. Det er ikke nødvendigvis sådan, så, at det er en positiv tilgang, man har til tingene, men det er lidt det der med, at nu skal der nogle andre boller på suppen. Der er lidt fornuft i det, der er fornuft fra tidsperioden, det moderne gennembrud, og den holder man lidt fast i, og det er så her, vi ser de ismer, som er social darwinisme og kulturradikalisme og socialisme / humanisme. Optakten til mellemkrigstiden starter allerede i midten af 1800-tallet, hvor kommunismen spiller sin rolle nogle steder i verden, og der sker en masse ting rundt omkring i verden. Og folk prøver at besvare nogle spørgsmål lidt. I løbet af 1800-tallet, der er man ikke nødvendigvis negativ, som man bliver i mellemkrigstiden, hvor det bliver ligesom en negativ tilgang til de her svar, hvis man overhovedet leder efter de svar. Og en væsentlig periode, eller ligesom det, der sætter sit præg eller sin start på mellemkrigstiden, det er selvfølgelig Første Verdenskrig, hvor folk virkelig mister troen på, at vi ved alting, og at vi kan besvare alting, og man begynder at se meget sort og hvidt på tingene. Og så i løbet af mellemkrigstiden, så begynder alle de her ismer, blandt andet fascismen i Italien opstår, og der opstår noget nazisme, som først har sit rigtige opløb i 2. verdenskrig starter i forhold til Hitler og sådan noget. Og der er også børskrakket, som også gør, altså det der med, at økonomien ikke lige spiller, som den skal, det gør også, at man begynder ligesom at, så snart der ligesom ikke er styr på økonomien, jamen så kan vi slet ikke besvare noget, for vi kan heller ikke besvare, hvem det er, vi er, lige pludselig kan vi heller ikke finde ud af at forsørge os selv, så hvad er vi egentlig overhovedet værd. Man begynder lidt at diskutere sit værd. Og i de her 3 værker, der har vi med 3 forskellige, 3 forskellige mennesker, der står bag. Og den første, det er som sagt Rudolf Broby Johansen, og hans stilmetode ligner rigtig meget Emil Bønnelykkes, og han er kendt for sine eksperimenter i poesien. Og han er meget sådan der, han kan godt være meget aggressiv, meget lige på, og det er ikke rigtig noget, man har set før. Fordi at før har der været meget det der er det der, vi ikke taler om, og der er de der ting, vi ikke vil have mere at gøre. Så det findes ikke. Man lukker øjnene for noget. Hvor han så er et af de der, som vælger at gå ind og sige, altså det er faktisk sådan her tingene ser ud. Han prøver virkelig han prøver virkelig at vise folket sådan der, at der er altså mere end det vi, eller der er ligesom noget, vi prøver at lukke øjnene for.
Han har fokus på folks eller menneskers materielle liv i sammenhæng med deres opfattelse af skønhed og kunst, og han leger lidt med tanken omkring alt det her. Han er rigtig kendt for sin debutsamling Blod, som også er deri, at Løsmor er fra. Og så beskæftiger han sig rigtig meget med emner såsom krig og erotik og den illegale abort, som vi også ser i Løsmor. Så er der så Emil Bønlykke, som har skrevet Dynamoen, og den er lidt mere sådan fin, den er lidt svævende. Han skriver lidt mere svævende, men fokuserer også rigtig meget på kaos og teknologi. Han ligefrem hylder det. Og han skriver meget ekspressionistisk og sådan lidt sådan i nuet og de følelser, vi har lige nu og her. Og det er faktisk ham, der bringer ekspressionismen til Danmark. Han har det lidt med at lovsynge døden, eller sådan, altså fordi han lever lidt i det der med, at vi alle sammen lever i det her sorte hul. Og det er rigtig let for ham, når han ikke selv har været en del af hele den her krigsperiode. Og han prikker lidt til det der med, at folk har brug for noget farve, så han agerer lidt ironisk over for det på nogle punkter, kan man sige, i og med at han lidt lovsynger døden, sådan der, han prøver lidt at sætte farver på sine tekster. Og senere i sit liv, så bliver han så ekstremt religiøs og kristen, som lidt modsiger det her med, at han er meget sådan der ironisk og hånende i sine værker. Så til sidst så har vi Freja, som har malet En families genvordighed. Og han er en dansk billedkunstner, og han er den mest kendte og konsekvente repræsentant for surrealismen i Danmark. Ligesom at Emil Bønlykke havde bragt ekspressionismen ind i Danmark, så er han ligesom talsmand eller ligesom hoved eller ansigt for surrealismen i Danmark. Han er ret kendt for det der med, at han gik for meget over grænsen. Han bliver blandt andet taget for, at mange af hans billeder fremstår lidt pornografiske, og nogle af hans værker bliver også konfiskeret. Han bliver faktisk også dømt for noget pornografi for nogle af sine billeder. Så har jeg først en analyse af Løsmor, og den handler lidt om noget social elendighed. Vi har lidt med det her at gøre. Han træder rigtig meget af det der med, at vi lever i et samfund, som har det rigtig elendigt. År eller tiden op til, at vi har været, at han har udgivet den her, eller ja, i foråret, lige før han udgiver den her digtsamling, der har han været i Berlin, hvor han virkelig har oplevet den her sociale elendighed, som var endnu værre i Tyskland, end den er i Danmark. Og han kører rigtig meget af det her med, at vi alle sammen ser os selv som lidt uværdige til overhovedet at være her. Og han opgiver hele det der med, at der er noget andet end det, vi lever i lige nu, og det her noget lort, og fortiden er fucking lige meget, men fremtiden, den kan vi heller ikke rigtig se. Og det, han skønner rigtig meget det der med, at der er fokus på det her øjeblik, og vi er i den her kaosfølelse. Det vi ser lidt, hans komposition i den her, den er lidt mærkelig. Det hele foregår på det her køkkenbord, hvor der er blod og alt muligt, som vi slet ikke taler om i samfundet, og det bliver meget sådan tæt på, og han siger blandt andet sådan noget med, at citeret fra teksten, så siger han tilbage til blodene er dybt hos mor, og der kan man lidt se det som om, at man vil tilbage i den der fostertilstand, som var før Mellemkrigstiden, hvor hele samfundet har givet op. Og det hele er lidt uoverskueligt. Men vi ser faktisk også noget intertekstualitet, eller jeg ser i hvert fald noget intertekstualitet i teksten i forhold til Bibelen, men at tilgangen er lidt ironisk og nedgørende, og det har også noget at gøre med det der med, at vi er i en tid, hvor vi er i gang med at vinke farvel til Gud, og vi er i gang med at vinke farvel til mennesket, og vi er i gang med at vinke farvel til universet. Vi gider slet ikke at have nogen. Egentlig er det mere som om, at samfundet har armene over kors, og vil ikke have svar på de her ting, end at de steder ikke kan finde dem. Og så nummer 2 tekst, som jeg går ret meget i dybden med, der har vi Dynamoen. Den er opbygget ret kronologisk, hvor første strofe er noget med en turban, og så i anden strofe er der noget med en hjerne, og så er der noget med et hjerte i tredje strofe, og i fjerde strofe er der en eller anden bi, som ligesom summer lidt rundt udenom, og så i 5. strofe, så er der sådan der musikken. Så det er ligesom om, at den her tekst, den bygger fra top til tå, og sådan bygger ud, og det vi har udenom os, så hele det der med, at hele verden går lidt i symbiose i det her sorte hul. Det der er væsentligt i det her værk, det er